Velkommen til Cienfuegos, en charmerende by, der ligger ca. 250 km sydøst for Havana, som grundet dens velbevarende bymidte er at finde på UNESCO's verdensarvsliste. Men nu er det stationen, der er i fokus, og i år 2002 støttede man på de kanter stadig på de russiske M62'er, eller Taigaer, som de også blev kaldt. Ifølge nogenlunde pålidelige kilder skulle kubanerne i 1970'erne have fået leveret 20 af disse lokomotiver. Men i 2002 var der kun 3 tilbage, som grundet deres dårlige stand kun blev anvendt til at rangere på stationen. Så togene til henholdsvis Santa Clara og Havana, som i dag også er blevet lidt af en sjældenhed, blev derfor dengang fremført af de 40 år gamle GMD1, som kubanerne havde skaffet sig fra Canada. Oprindeligt lå stationen i Cienfuegos i byens vestlige ende, men da togene dermed skulle køre gennem byens gader, blev der anlagt en anden ca. 2 km øst for den gamle. Men den oprindelige station, hvis området så noget trist ud, blev dog i 2002 stadig anvendt som godsbanegård, hvilket dog i dag er et overstået kapitel, men dengang kørte der altså stadig godstog gennem byen. Taget på værkstedet, eller mangel på samme, skyldtes flere faktorer, såsom mangel på tagplader, men også det faktum, at Cuba oftest rammes af orkaner. Og hermed tak for denne gang, og så lige det, at næste afsnit handler om Trinidad og deres turisttog. Et tog, som grundet nedbrud ofte er aflyst, og et tog, som i dag heller ikke længere er damptrukket.